Yes. Loyalitetsklub har jeg et spørgeskema blevet stillet op, hvor vi spørger om kundens navn, hvem de arbejder for. Så spørger vi selvfølgelig, om de er interesseret i at deltage i klubben. Det er bare et ja-nej spørgsmål. Spørgsmål 4 giver dem så mulighed for at dele deres mening om, hvad der skulle inkluderes i medlemskabet. Og det giver så også mulighed for, når vi har jo flere svar vi får på det her, hvordan vi skal forme klubben, hvis det bliver en realitet, hvad der vil bedst passe til alle medlemmer eller specifikke grupper af medlemskabet. Spørgsmål 5, det er, hvordan vil du gerne kontaktes, hvis der er ændringer, eller kommer telefon, e-mail, hvordan man nu engang ønsker det. Og spørgsmål 6, det er selvfølgelig bare, om de tillader os at bruge de her informationer til analyser og statistik af det her spørgeskema. Det vil foregå online, så dataerne de bliver sendt direkte til en server, hvor kun en faglært, en person, der kender de her GDPR-regler, har lov til at se og anvende dem, så firmaet ikke, så Haribo ikke kommer i problemer. Her har jeg lavet en lille elektronisk oversigt, så man kan se, om de måtte sende nyhedsbreve. Se mig selv øverst, adresse, by, postnummer, for vi kan komme specifikt ind på det hele, e-mail og telefonnummer, og så om jeg har interesse, personen nedenunder mig har ingen interesse, og den tredje person, der venter vi så svar på, og det betyder, at der bliver ikke, selvom vi sender nyhedsbreve, så bliver det ikke sendt til kunden, fordi vi har ikke fået et svar på fra dem endnu. Det kan være, at der så vil blive taget kontakt for at speede processen op. Og måden vi kan sikre os på, at de her indsamlede data er korrekte, det er allerede her i toeren, hvilket firma ejer man eller arbejder man for, så kan vi tage kontakt til dem for at høre, om det er korrekt, at personen arbejder for dem, eller hvis de er ejer af firmaet, så kan vi også bare slå det op på LinkedIn, hvis personen har en profil der. Med hensyn til forslag til at digitalisere indmeldelsen, det er her, hvor at vi kunne sende dem potentielt en mail med et specielt link til hjemmesiden, hvor de så kan melde sig ind, efter at vi har undersøgt, om de reelt set er i B2B-branchen eller detailbranchen. Og derefter så kan vi så sende dem et specielt link, hvor de så kan melde sig ind i den her loyalitetsklub.